Hvordan stiller du dig til, at lærerne fremover løser alle opgaver, inklusive skole-hjem-samarbejde i tidsrummet, for eksempel 7:45 til 16? Jamen, så lidt som jeg nævnte lige før, så tænker jeg, at vi mangler rigtig mange snakker, også som arbejdsgiver og jer som repræsentanter for Danmarks Lærerforening og for lærerne, for skolelederne, om hvordan det er, vi får det her til at hænge sammen, så det er fornuftige arbejdsvilkår og betingelser, der er hele vejen rundt. Jeg tror, mange ting kan lykkes, hvis det er så, vi får snakket os til rette med nogle ting, fordi at sådan som jeg hører og forstår arbejdstidsaftalen og skolereformen, så er det jo ikke noget med, at det hedder 7:45 til 16, så kan det også være, at det er klokken 10 en dag til klokken 18, fordi det så måske passer med skole-hjem-samarbejde. Og så tænker jeg, at forældrene de arbejder på lige så sjove tidspunkter som alle andre mennesker, så hvis man bare planlægger i god tid, så tror jeg, at tingene de kan fungere inden for den arbejdstid, der så bliver den normale arbejdstid for jer som folkeskolelærer efterfølgende. Jeg tror på, at tingene kan løses, når vi sætter os sammen og finder nogle muligheder, frem for at kigge på begrænsninger. Det er, som du siger, det lægges der op til, og det må jo være hovedreglen så også, at det bliver sådan. Det vil sige, at skole-hjem-samarbejde må foregå i lærernes arbejdstid. Det er ikke anderledes, hvis man skal i banken, eller man skal til læge, eller sagfører som regel, at så er det i arbejdstiden. Det må klares, ved at man enten holder fri, eller bruger en feriefridag på det. Det er simpelthen et rigidt og forældet system, man har trukket igennem med et lovindgreb, og det må vi på alle måder advare mod at blive fremtiden for lærerne, og at det hurtigt bliver tilbagerullet. Men lige nu der er det vedtaget, og så håber vi, at byrådet de vil tage ansvar over for f.eks. forældre og stå ved de fulde konsekvenser af det her lovindgreb. Det skal overlades til den enkelte skole, ledelse eller lærer at stå på mål for politiske forringelser. Folkeskolereformen den bliver et kvalitetsløfter, hverken på trivsel eller læring i vores øjne, desværre. Det bliver en serviceforringelse over for forældrene, og en forringelse af vilkårene for ildsjælene, der i dag skaber god mulighed for undervisning på skolerne. Det er vores mening om det. Ja. Altså som udgangspunkt, så kan jeg ikke se, at der er noget problem i, at man har en fast arbejdstid. Problemet det dukker først op, når alt det, der ikke kan løses i den faste arbejdstid, det skal honoreres. Og der jamen, det må man jo på den enkelte skole se, hvor meget man kan få plads til at få råd til. Nu siger man godt nok, at det er op til skolerne for eksempel at lave en lejrskole. Det står med frit. Men det skal honoreres. Og jeg tror da, at skolerne kan forsøge det og lægge billet ind på alle mulige aktiviteter uden for normal skoletid. Jamen, kan det være nogle kommuner, der er så dumme, så at de kræver, at lærerne skal være fra 7:45 til kl. 16? Altså, der er jo noget skole-hjem-samarbejde, som så i hvert fald vil lide ubådelig skade. På min egen skole, Thy Morsø FVUC, der siger vi, at der skal være mening i tilstedeværelsen. Så der har vi altså lavet nogle ordninger, sådan så lærerne lettere kan samarbejde. De arbejder i teams, og der er ikke nogen problemer med at få tilrettelagt møderne osv. Men det er altså kun 1,5 dag om ugen, at vi gør det sådan i gennemsnit. Jeg synes, det er meget, meget uhensigtsmæssigt, hvis man gennemsvinger mod lærernes vilje en fuld tilstedeværelse. Og kan vide, om alle skolerne har tilstrækkeligt med arbejdspladser, så at man kan forberede sig både individuelt og kollektivt. Så det synes jeg er meget uhensigtsmæssigt. Og vi vil da selvfølgelig prøve at påvirke byrådspolitikerne, så man får en større forståelse for de vilkår, som man skal fungere under som lærer. Alle andre arbejdspladser i Danmark, der er folk normalt til stede på deres arbejdsplads i arbejdstiden. Og det kan man også godt praktisere med på skoleområdet. Og jeg har også den indstilling, at som udgangspunkt er læreren til stede i arbejdstiden på skolen. Det er klart, at det giver nogle udfordringer omkring
skole-hjem-samarbejde for eksempel, fordi hvordan får vi afviklet forældremøder og sådan nogle forældrekonstellationer. Men vi har jo set, at vi forældre kan jo godt tage fri kl. 10 om formiddagen for at gå til tandlæge med vores børn. Så kan vi vel i teorien også holde fri en halv time kl. 10 om formiddagen for at gå til forældresamtale. Så det er måske bare noget nyt, vi skal have lavet om på. En gammel vane, der siger, at det altid ligger om aftenen. Det kan være, at vi bare skal lave det om til en ny vanetime i dagen. Og hvordan det så skal praktiseres i hverdagen omkring selve arbejdsdagen, jamen det er jo igen, hvor det er lagt over til skoleledere. Altså, jeg er egentlig ligeglad med, hvad den enkelte skoleleder laver med sine medarbejdere, hvis skolen fungerer, og det hele fungerer. Og hvis så skolelederen synes, jamen den lærer her, tror jeg arbejder bedst hjemme med sit skrivebord med de ting her i eftermiddag i 2 timer. Hvis skolelederen mener det i orden, så skal jeg jo egentlig ikke blande mig i det, hvis bare skolen fungerer. Men som udgangspunkt er man til stede på skolen efter min mening. Så skal vi jo så stole så meget på vores skoleledere, at det kan de sagtens finde ud af at styre. Og så skal vi jo egentlig ikke blande os med i det. Jamen det synes jeg jo lyder lidt tosset, altså. Ja, masser af andre erhverv, der har man jo delen bare taget pædagogerne, hvor nogen møder ind om morgenen, og så holder de fri om formiddagen og kommer igen om eftermiddagen. Og der kunne man jo sagtens stille lærernes arbejdstid tilsvarende op og sige, at der er et stort ryg fra klokken 8 til klokken 14, og så er der et stort ryg, for eksempel om aftenen, eller når det helst bliver. Altså det synes jeg vil være udmærket. Men igen, så kommer det jo an på, hvordan den der TISTE-model den bliver, og hvordan man kan dele det. Og så kan jeg da lige tilføje, at for 100 år siden, der var det jo sådan, at der arbejdede man jo i alle vågne timer. Det gjorde man så måske ikke alligevel, fordi man startede med at arbejde, når man stod op om morgenen, og så når man kom hen omkring middag, så tog man sig en god lang middagssøvn, og så arbejdede man igen, indtil man gik i seng. Altså, og det er jo det samme, de gør i Sydeuropa med deres siesta. Der holder de også en pause midt på dagen. Så det skulle man da måske overveje at genindføre